Jeg vil gerne dele en historie fra mit liv med jer. Og det er en af de smukkeste møder, jeg har haft. Hvis det ikke er det smukkeste møde, jeg har oplevet med en pige. Det var en sommer. Og det var i starten af 80'erne. Lige i starten af 80'erne. Jeg tror, jeg havde boet i Aalborg en uges tid. Nej. Det var det første år, jeg boede i Aalborg, tror jeg. Ja. Nå, men det var sommer. Og jeg har altid holdt meget at komme på biblioteket. Siden jeg var de der 13 år, så har jeg haft min daglige gang på biblioteket. Og da jeg flyttede til Aalborg lige i starten af 80'erne, så havde jeg daglig gang på biblioteket. Nogle gange op til to gange. Hvor jeg læste aviser, kiggede på magasiner og lyttede til musik. Læste kunstbøger. Jeg altid syntes, det var sådan et. I stedet for fordybelse med ro, være omgivet af ting med substans. Substans har altid betydet meget for mig. Det var den sommer i Aalborg. Jeg kan huske, jeg kom derop med nogle hvide tennis shorts og tennis sko og t-shirt. Jeg ved ikke, om jeg har været ude og spille tennis, men jeg kom i hvert fald glad løbende op af trappen op til kunstafdelingen på biblioteket. Og da jeg var nået trappen, skulle forbi pladeafdelingen, før jeg kunne komme ind til der, hvor kunstbøgerne var, så gik jeg stille, roligt og glad, med lette skridt, opløftet af ungdom, frihed og verden, der lå på mine fødder. Jeg gik som sagt forbi pladeafdelingen. Og lige der bevæger os, gå forbi pladesamling, sad der en ung pige med langt, mørkt hår, som lige pludselig kiggede stille op på mig med nogle vældig smukke, mørke øjne og sagde, hej. Og jeg undrer mig lidt, for jeg kunne ikke genkende hendes ansigt, og jeg stammede forsigtigt, hej, og gik videre, mens hun var båret på knæ og var gammel at kigge på LP'er. Og jeg gik sådan nogle skridt videre hen mod kunstafdelingen, som lå lige ved siden af musikafdelingen. Jeg stoppede op, og i de der sekunder, der gik, fra jeg sagde hej til at være ved kunstafdelingen, så var der et eller andet ved det ansigt, det udtryk, som gjorde, at jeg må gå tilbage og lige se, hvad var det for noget. Så jeg gik tilbage og
hun lå stadigvæk på knæ og kiggede på plader. Jeg henvendte mig forsigtigt over til hende og sagde, undskyld mig, men kender vi hinanden? Hun kiggede på mig med sin store, smukke blå øjne. Mørke øjne. De var ikke blå, de var mørke. Og hendes hår, der hvilede på hendes skulder. Og et smil og sådan. Der bare sagde hej. Og jeg følte det indeni som et hej. Hun sagde, nej, vi kender ikke hinanden. Og jeg kiggede forsigtigt på hende og smilte. Tog fat i hendes hånd og sagde, kom, kom. Og jeg slap ikke hendes hånd. Jeg havde den forsigtigt. Forsigtigt havde hendes fingre, der flettede med mine. Og jeg sagde, kom. Hun tog sin taske og fulgte bare med. Og jeg boede ikke mere end 5 minutter fra biblioteket. Jeg husker ikke, hvordan vi kom hjem. Jeg husker ikke et trin. Jeg husker ikke, hvordan vi åbnede dør ude af biblioteket. Jeg huskede, at det var rigtigt. At det var rigtigt på den eventyrlige, uvirkelige, men på en meget sanselig måde føles det så rigtigt. Hun tog bare imod min hånd, og jeg slap den af. Vi kom hjem til mig, og vi sagde ikke så mange ord. Og da jeg kom ind i min lille lejlighed, trådte hun ind, som om hun altid havde været. Og jeg kyssede hende, og hun tog imod min læbe. Hun tog mig min læbe, som om at de var ventet. Som om de altid havde været ventet på dette øjeblik. På dette tid i universet, hvor to planeter mødes og forenes i et øjeblik. Fordi et øjeblik kan blive til en evighed. En evighed i hjertet. Ja. Vi var unge og smukke. Hun var i hvert fald smuk. Vi kyssede. Jeg kælede for hendes krop, som var det en skulptur, der var skabt til de høje magt. Jeg havde en stor klæs af vinduer. Dem lagde jeg ved min seng. Og jeg gav hende en vindrue fra min mund til hendes mund. Og vi smilte. Og ordene var få. Vi lå kyssende og kroppe talte deres sprog. Og det var sommer i Aalborg. Solen stod højt, og livet udenfor var en stemme, vi ikke hørte. Og der lå vi på sengen, nu nøgne og bare,
omslynget af varme. Kroppens nysgerrighed og læbens berøring. Og i det øjeblik, vindruer, kroppe og kys, elskede. Jeg viskede hendes navn flere gange. Hun viskede mig. Mit navn. Og sollyset trængte gennem vinduets soveværelse. Et lille, spartansk rum. Der nu var rigt. Rigt. To mennesker, der mødte hinanden. Et øjeblik. Lige. Uden mange ord. Men med handlingernes gunst. Og kysserne. Kyssernes belejring af kroppen. Og begæret smul. Ja. Hun lærte mig alt. Om dansens glæde. Den moderne ballet. Jeg har danset og malet mange, mange dansebilleder siden. Men hun dannede kimen til det. Og af den grund er det stærkeste og smukkeste møde, vil hun altid være i mit hjerte. Efter en eventyrlig stund, mætte og glade, opfyldt af vished og øjeblikkelig lykke, sagde vi farvel og kyssede, og vi ses nok igen. Og det gjorde vi. Vi havde en romance, der varede kort tid, men det er en helt anden historie. For selve mødet, det var det stærkeste og smukkeste møde, jeg har oplevet. Uden ord. Men med en kraft, der kommer sig selv, med en tillid, som vi ikke kunne forklare, kom fra. Den var der. Og det startede, når hun sagde, hej. Og jeg tog imod den hej. Og nogle gange, så er det det, der skal til. At man skal tåre at sige hej. Og jeg tog imod. Hun tog imod. Og vi skabte en af de smukkeste øjeblikke i vores liv. Så det vil hun. Jeg vil være hende evigt taknemmelig. Og jeg ønsker hende alt godt. Og det har jeg gjort lige siden. Så det var det, jeg ville dele med jer den her gang. Jeg ønsker jer alt sundt og smukt. Og husk mødet. Kan nogle gange være din mirakel, der skal til. For at få et øjeblik. Et øjeblik, der kan være en evighed i sig selv. All right.